Ja, så har jeg fået en mail fra en, og hun skriver, mig og min fætter bliver altid uvenner. Vi har været uvenner i en måned nu, og jeg vil gerne spørge, om du har et godt råd til ikke at blive uvenner. Ja, det har jeg vel, egentlig. Det bedste råd til dig, det vil være, til ikke at blive uvenner. Lad være med at tage emner op, hvor du ved, at I kan begynde at diskutere, fordi at det er så nemt at blive uvenner over at diskutere. Og have sin egen mening. Det er så nemt at blive uvenner over. Tro mig, jeg kender det selv. Det der med, så diskuterer man, og så får man, så siger man meget hurtigt sin egen mening. Og så bliver den anden mega sur over sin mening, og så, så går det helt amok. Så mit bedste råd til dig vil være at lade være med at tage et emne op. Snak med ham om, hvorfor bliver han sur på dig? Og lad være med at tage et emne op, hvor I begynder at diskutere, det kan du være 100% sikker på, så bliver I ret hurtigt uvenner. For så, hvis man nu ikke vinder diskussionen, så føler man lidt så sur, og man føler sig lidt glemt, og man føler sig lidt sådan, hvorfor gjorde vi egentlig det her? Det var egentlig dumt. Det har jeg i hvert fald følt mange gange, når jeg har diskuteret. Hvorfor gjorde vi egentlig ikke det her? Hvorfor gjorde vi egentlig det her? Fordi det var egentlig rimelig åndssvagt og rimelig dumt. Ja. Bedste råd til dig vil være at lade være med at tage dem op, hvor I diskuterer. Så har jeg fået en mail fra Christine Hansen med CH. Ja. Hej Pernille, jeg vil bare sige, at du er en rigtig sød pige, og du gør masser af inspiration til mig. Du er vildt smuk og mega dejlig at høre på. Du og Anna er en af de bedste, en af de fleste YouTubere, jeg forstår sådan. Håber du bliver ved med at lave videoer, og du bliver til noget stort. Med venlig hilsen, Christine. Tusind tak for din hilsen. Det er simpelthen så sødt, når I skriver sådan nogle hilsener. Og især på Snapchat. Jeg prøver at svare så på så mange som muligt, så ja. Yeah. Tusind tak for den søde lille hilsen, og tusind tak for din søde rør. Og så har jeg fået en mail fra Mathilde, som skriver, hej Pernille. Hvordan kan man være så perfekt som dig? P.S. Læser de her. Smækker, lækker, to. Og tusind tak, Mathilde, du er virkelig, virkelig så. Og så har vi lige over til Instagram Direct. Ja. Så jeg har fået en mail fra en anden pige, og det er en Instagram, jeg har fået den her mail. Eller en besked. Mail, Instagram, ting, du ved ikke. En besked på Instagram, hvor der står, hej Mathilde, jeg har et problem, der er mange ting ved min bedste veninde, jeg godt kan lide. Men nogle gange, f.eks. hen i skolen, så føler jeg, at hun hellere vil være sammen med andre end mig. Og det er stort set altid mig, der skal spørge, hvis vi skal være sammen. Har engang prøvet at sige til hende bare om noget andet. Men hun blev pisse sur på mig, og vi snakkede ikke sammen i 2 uger. Vi går i samme klasse. Men når vi er sammen, så har vi det fantastisk. Vi har oplevet rigtig mange ting sammen, så jeg vil ikke miste hende. Hvad skal jeg gøre? Den er ret tricky, den der, fordi at... Jeg er faktisk ikke så tricky igen, for jeg har prøvet noget meget lignende. Det er også hen i skolen, så føler man, at man har en bedste veninde. Og man er bare bedste veninde, når man er sammen. Kun os to. Bedste veninder. Yay, vi har det fantastisk, vi har det skønt. Så kommer jeg i skolen mandag morgen. Og så står hun bare og ignorerer mig. Så står hun bare og ignorerer en. Man er sammen hele weekenden, men er sådan her, like this. Så kommer man i skole. Så er alt bare ødelagt. Stort set alt. Så har hun fundet andre at være sammen med. Så gider hun ikke snakke med en, så... Jeg har prøvet rigtig meget lignende. Det har også bare været... også her i 7. klasse, det har bare været... træls at have sådan en dag. Hvor at personen, man godt kan lide, egentlig bare ignorerer en. Og man godt kan lide, og man har faktisk det her bånd med-agtigt. Det er bare træls. Og ja, jeg har seriøst også prøvet det der med, at det kun er mig, der skal spørge. Skal vi være sammen? Det har jeg prøvet rigtig mange gange. Og det er skide træls. Det er det bare. Mit bedste råd til dig vil være... Prøv at tænke... Eller jeg ved godt, det her lyder rigtig, rigtig dumt. Men det har jeg gjort. Jeg har taget en snak med min veninde, som jeg føler har ignoreret mig, eller... Så jeg har skrevet til hende, fordi hun ignorerede mig, eller hun har glemt mig, eller et eller andet. Og så finder man ud af det på et tidspunkt. Så aldrig kom ned i det der sorte hul, hvor du aldrig kommer op igen. Fordi at der er en lys ende for tunnelen, hvis I forstår, hvad jeg mener. Ja. Jeg beklager, den blinder der lige i gang der. Oh my god, det er sådan, det er pisse.
Men det var sådan set alle jeres mails. Og hvis I godt kunne tænke, at jeg lavede det her brevkasse igen. Jeg ville også, det var okay svar. Jeg er ikke så vant til at give svar. Men hvis jeg nu skal lave det mig ofte, så kunne det jo være, at jeg blev meget bedre til at give jer nogle råd og nogle svar og sådan noget. Men hvis I godt kunne tænke det, så lav et thumbs up på videoen. Og skriv gerne en kommentar også. Ja. Hej hej!